det bliver en sjov, hyggelig dag. Jeg har taget tre dejlige basser med derovre, som skal hjælpe mig. Hej, jeg hedder mig selv. Jeg bor til dagligt i Allerød og stiller op med kunstnernavnet Marceau. Sangen, jeg stiller op med i Dansk Pop Talent, hedder Tankeløse Tanker. Tankeløse Tanker er en meget personlig sang. Vi kan nok alle sammen genkende til at have de morgener, hvor det hele det er lidt, jeg gider ikke op i dag, og hvad skal der ske resten af dagen, og alle de, den tankemylder, man nu engang går med. Hvad er det, hvis du stopper der? Kan vi køre en runde, hvor man bare kører normalt? Normalt befinder jeg mig for det meste i et solet univers, men har valgt at trække Tankeløse Tanker over i et reggae-univers, hvor at, den får en lidt pænere og gladere tone, da teksten er lidt trist og grå. Med mig på scenen har jeg taget Jakob, Anja og Lise med, som synger kor. Og sammen med dem håber jeg, at jeg kan trække med ind i mit eget lille univers og sætte nogle tanker i gang.